Ja, det er helt frivilligt, at jeg går op. Ja. Kære Henrik, der skal for Vejle Kommune, og i særdeleshed for mig i dag, lyde en stor tak til dig for det store arbejde, du har udført for VB igennem de seneste 10 år. VB er jo et af Vejle Kommunes fyrtårne. Det er det, uanset hvor vi spiller. Selvfølgelig ryger vi i Danmarksserien i dag, så kan det godt være, at det falder lidt. Det gør vi nok ikke. Men selv den sidste bosætningsanalyse, vi fik ind, der kan vi se, at når folk flytter til Vejle, så er en af de ting, de genkender ved Vejle Kommune, det er VB. Den ligger faktisk pænt højt placeret. Når man, som mange af os, der er herinde, har kendt VB fra vi var børn, og set fodboldkampe på stadion, og jeg er også så heldig, så jeg har en søn, der har spillet i VB på et tidspunkt. Det er jo så som så mange andre knæene, det ødelagde. Så har man jo rigtig stor kendskab til VB fra den vinkel. Men vinklen indenfra, den har jeg fået til VB igen, blandt andet dig, Henrik. Da de nye kommuner, de skulle til at dannes, der viste det sig jo, at Jelling Kommune skulle være en del af Vejle Kommune. Og der var du, sikkert sammen med bestyrelsen, en af de første, der henvendte jer og bød inden for dørene. Og jeg er fuldstændig sikker på, at der overhovedet ikke var strategi i den sag. Det har været rent interesse for de her kære Jelling-folk, som jo også har sendt rigtig mange fodboldspillere til Vejle. Det var sådan i Jelling, hvor jeg selv som dreng spillede, de gode af dem. Jeg tror, Charlie han ser, at du er en af dem, Charlie, der røg ind til VB. Og han vinker lidt. Ja, det var han så. Det var i hvert fald der, man kom ind, når man var dygtig. Så jeg ved ikke, om det var det samme årsag til, vi røg ind til VB sidenhen. Men i hvert fald, så fik jeg en indgangsvinkel til dig og mødte dig der. Og mødte dig som en person, der er værd at møde. En, jeg var glad for at møde, en, jeg var glad for at komme til at kende. Du er altid imødekommende, du er venlig, du tager dig godt om alle de gæster, der er der. Når man ser dig på en kampdag, drønne ned forbi alle sportorerne, så er det med et venligt smil og en hilsen til alle de mennesker, du farer forbi. Det synes jeg er en egenskab, en personlig egenskab, der er god at have, når man skal servicere så mange sponsorer, som der jo er i VB. Og vi må jo sige, at til trods for det ene eller det andet, uanset hvor man har været, jamen så har du jo formået at fastholde hele den store mængde af erhvervsfolk, der kommer der stadigvæk. Det tror jeg skyldes selvfølgelig også af de mennesker omkring dig og bestyrelsen, men det skyldes også af din måde at agere på. Nu var jeg til rulleløb her i lørdag, så jeg kom sådan lige til at tænke på et ægteskabeligt forhold. Vi har jo også levet sammen i både medgang og i modgang, må vi jo sige, Henrik. Nu var det jo så egentlig, det kunne være rart, at korttidshukommelsen den ikke har været så god, som man ikke kunne huske den kamp, der var i går. Men vi kan jo kun håbe på, at det bliver bedre med den nye direktør. Du har jo ikke sådan som mange andre været nødt til måske at forlade positionen på grund af resultater. Du har formået at se der i de 10 år. Det synes jeg er flot, men det er også fordi, at du har gjort det fantastisk godt. Du har været en god repræsentant for Vejle Kommune, og VB, det er, selvom farven rød, den er der, så kan det være rigtig fint, når vi ikke taler politik. Ja, det er da sådan set også, når vi taler politik, fordi de er jo gode mennesker. Sådan er det jo. Men Henrik, jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke fremover. Du er jo en ung mand, der har en ung kone, der har nogle små børn, så der er masser at nå her i livet fremadrettet. Jeg håber selvfølgelig, at vi stadigvæk vil se dig på stadion, det tror jeg, det vil. Og jeg håber også, at vi vil se dig her i omkring Vejle. Altså fordi konen, hun nu har virksomhed i Haderslev, så behøver du ikke flytte til Haderslev. Nej. Lige endelig i Vejle, det er godt sted at være. Held og lykke skal du have, og stor tak for et utroligt godt samarbejde. Tak for kommunen siger ja til dig. Selvom nu Per Olsen, han er jo kommet i byrådet, så er jeg nødt til lige at sige en velkomst til ham også, eller en kort velkommen, Per. Hvor gemmer Per sig henne?
Han har det ligesom mig, vi kan gemme os mange steder. Det var han. Per, det er jo dejligt, at direktøren han er stadigvæk i øjenhøjde med borgmesteren heroppe, vil jeg sige. Ja, ja, de små mennesker, vi oplever til noget her i verden. Tillykke til dig for jobbet. Jeg er 500% sikker på, at det her det er lige dig. Det eneste, jeg kan være bekymret for, det er, om du også kan lære dig, at her tager man ikke bolden med hænderne, i hvert fald. Det kan du sikkert. Du har viden, du har en indsigt, du har nogle muligheder inden for den her professionelle verden. Og det er overbevist om, at du vil klare godt. Så tror jeg heller ikke, det gør noget for BB, at du har et sag i byrådet. Ikke fordi, at det er noget med penge eller noget som helst, men udelukkende fordi, at BB det er et af vores fyrtårne, og ellers tror det er godt, at vi har repræsentation netop fra BB i byrådet. Det er vi glade for. Så held og lykke, Per. Dig vil jeg jo se meget ofte, også når der ikke er kampe på BB stadion. Så velkommen til dig, og held og lykke med det. Og så synes jeg, at vi skal lige rejse os igen, og jeg vil bare tage sådan en ganske almindelig program. Jeg synes, at vi skal give Henrik et trefoldigt leve og ønske ham en god vind fremover. Skulle vi nå til konen med? Henrik og konen, de længe leve!